Hvad så? Anvifox her, og velkommen tilbage til en anden video. Bloxnet, vores egen server, er endelig åbnet op med vores første server. For dem af jer, der ikke er klar over det, så plejede Bloxnet jo at være vores SMP-server, som er den, vi sidder på lige nu. Men Bloxnet er nu blevet hele vores netværk, så hele Anvifox-fællesskabets Minecraft-netværk hedder nu Bloxnet. Så hedder det Bloxnet Prison, Bloxnet SMP, Bloxnet Open Prison osv. Og lige i øjeblikket, der har vi åbnet vores allerførste server endelig, som er vores SMP-server, som jeg sidder på her. Det er tidligere morgen, og jeg vil lige følge nogle af dem, der sidder herinde og spiller. Det her, det er Maldein. Og lige om lidt, der kigger vi forbi Tech for Kids. Hvis I har lyst til at join serveren herinde, så kan I gøre det. Han forsvandt. Jeg tror, han skal home. kan I gøre det? Der er en IP i beskrivelsen af den her video. Serveren her er en SMP-server, det vil sige Survival Multiplayer, med nogle added fordele. Her på serveren, der... jeg tror, han er ved at dø tørst. Oh no. Der er et tørstsystem, som I kan se her, hvor man kan blive tørstig og dø. Den er ikke sjov. Nå, der var du, Maldein. Jeg fandt dig. I kan dø af tørst. Yes, du er død af tørst. Det gjorde du helt sikkert. Men der kan I jo drikke noget vand. Så I putter vandflasker i en ovn og filtrerer det og drikker det. Så kan I blive, så kan I få tørst, eller så kan I få vand at drikke. Udover det, så er der et online map, der er kommet til serveren herinde, som I kan se her. Der er også kommet et kommet nogle andre fine fordele herinde for Nex siden sidst. Og der er kommet vores globale POX-system, som jeg glæder mig rigtig meget til at lancere. Så POX-systemet ser sådan her ud, og lige nu har vi kun én server åbnet, så pointen er der ikke rigtig lige nu. Men når at I kommer til at spille på serveren herinde, så er der nogle forskellige ting her, I kan købe for POX. I kan se, at det er nogle forskellige potion-effekter, I kan få, og de stacker, så hvis I like, kører to gange haste, så får I altså haste i 4 minutter. Så har vi en top 10 POX heroppe. Det fungerer lidt ligesom clouds på vores gamle prison server. Men forskellen er dog, at de her POX er globalt, altså på hele netværket. Det vil sige, at hvis I skaffer 200 POX herinde, så når vi åbner vores prison server, og hvis I stadig har de 200 POX, så har I dem også på prison serveren og har mulighed for at bruge dem der. Make sense? Så det er en måde på, at I kan tjene POX på de server, I kan lide at spille på, og når vi så åbner andre server, så har I mulighed for at gå ind og bruge dem der, hvis det endelig skulle lyste. Så serveren lige nu, den er åben for alle, og det er en SMP-server, I kan join den på spil.anvifox.dk. IP'en vil også være i beskrivelsen af den her video. Skal vi lige se, kigge på Philip Flag, hvad han laver? Han er Nex. Jeg tror, han flyver rundt. Ja, jeg tror, han er ude og opdage noget land. Som Nix, som er vores køberank herinde, der kan I flyve. Det kan I se herinde. Det her det er det, I får adgang til med Nix. I får ikke så meget lige nu. Der mangler at blive skrevet noget her, kan jeg se. Den ændring havde jeg lavet i går, men scriptet rollbacket, så vi havde ikke lige. I får også POX, når I leveler op med levelsystemet. Når I er i Next, det står der ikke lige pt i dagen, men det gør I altså også. Levelsystemet er her, I kan level op i 10 forskellige ting, afhængig af hvad I laver på serveren, som der giver fordel hele vejen igennem, og som der giver POX hverken I leveler op, hvis I er Next. Så jeg glæder mig til at se jer inde på serveren herinde, og jeg håber selvfølgelig, at vi kan få det rigtig sjovt herinde og få masser af tid til at gå. Hvis I har nogle spørgsmål og så videre, så kan I join min Discord-server. Join ind i serveren herinde, og skal også Discord for at få linket til den. Der vil være mulighed for, der er by the way også 53 bedrifter på serveren, I kan gå efter. Ja, der bliver hele tiden addet nye. Det ser vist ud til, at Philip han... okay, nu kan jeg ikke lige finde ham, men han er over, der er han. Det er fordi, at når man, det der bedrift, den får man, når man højreklikker med en hoge på noget græs eller noget dødt. Nå, vi ses folkens, jeg håber selvfølgelig, I nød den her stream, og det her det er 1.17, serveren kører 1.17.1, vi glæder os til at se jer. Hej hej, folkens.